Halløjsa. Ja, så er det blevet lidt mørkt udenfor, og vi har passeret det tidspunkt, hvor vores nabolande de kræver, at der på dækkene er markeret et lille isbjerg med et issymbol på. Altså en indikation af, at nu kører man med vinterdæk. Når jeg siger, det er mørkt, så er det jo også fordi, at der er blevet behov for, at vi kan se hinanden. Og det betyder, at det kan godt være, at din bil automatisk skal stille om mellem kørelys og nærlys. Men som oftest er det kun på forlygterne, det sker. Baglygterne følger ikke altid med. Så hvis du er i tvivl, venligst manuelt tænde dit forlys. I hvert fald sørg for, at der er lys bag på bilen. Du kan også få din lokale mekaniker til at lave således, at baglygterne også styres af den automatiske lygtekontrol. Og når jeg nu siger det mørkt, så er der også lige lidt til fodgængerne. Reflekser. I har fået udleveret en lille en, da der var, I gik i skole, helt ned i de små klasser. Den er muligvis forsvundet for nogle af jer, men der kan der heldigvis købes en ny. I kunne også vælge måske at have en hel vest på, når I færdes derude. Men når køreskolerne kører mørkkørsel, der lærer vi faktisk eleverne om, hvor svært det er at se jer. Det kunne også være, at I gik rundt med jeres bedste ven i en snor. Hunden. Den kan ikke selv finde ud af at sætte hverken lys eller reflekser på. Og den bliver skræmt fra vid og sans, når vi kommer kørende ude på vejene. En hund, der er skræmt, den har meget let ved at komme ud i halsbåndet. Så giv din hund en ordentlig dragt på, hvor der er refleks eller der er noget lys i, så vi kan se den om natten på samme måde som dig. Kan du have en rigtig god dag. Ha' en god køretur. Be safe out there.